og velkommen til min YouTube-kanal. I dag er vi til Pukkelkon. Og hvad laver vi her, Tobias? Jamen, vi er ude til Pukkelkon for at kigge på en masse spændende ting. Vi er både givet Pokémon-kort og Pokémon og Pokémon-figurer, og det er meget hyggeligt. Ja, og der er også en Pokémon Topsport. Og hej, og jeg har taget både Tobias med og Erik, og du skal lige komme længere end her ind. Tobias er tilbage. Sådan der. Og hvordan er det at være med for den første gang, Erik? Det er fedt. Det var fedt. Ja. Og hvad har du kigget på, Erik? Jeg har kigget på Pokémon-kort, og min yngste Pokémon er Pikachu. Ja, og han har allerede sagt, at jeg vil med til næste år også. Ja. Så han er 11, som jeg er. Og det er min anden år. Ja, det er de første år i år. Første år i år, og næste år er min anden år. Ja, lige præcis. Og hvordan er det at være med igen, Tobias? Det er meget hyggeligt, og jeg synes, det er meget dejligt at være med til sådan noget. Ja, og det er altid så hyggeligt, fordi der er rigtig mange mennesker, så man også kan høre. Og en masse YouTuber, man møder. Lige ja, præcis. Vi har mødt Matt Rouse. Og IQ Miller har vi også mødt. Så jo, det er rigtig hyggeligt. Så kommer til Pokémon. Til Pokémon. Ja, tak. I er billedet sådan der. Ja, og kom gerne til næste år. Vi anbefaler meget gerne, at I kan komme. For det er rigtig spændende der. Ja, der er vildt mange ting, man kan se. Der er sindssygt mange boder. Både med kort og figurer og Pokémon Topsport og alt muligt forskelligt. Og det er ikke kun Pokémon kort, der er her. Det er også fodboldkort. Ja, der er både fodboldkort og der er alt muligt forskellige. Der er også Yu-Gi-Oh-kort, hvis man er fan af det. Så vi kan bare anbefale, at I tager til Pokémon. Så ja, lige præcis. Men vi ses i næste video. Hej hej! Hej.